Rapportskrivning i Word. Referencer. Vi skal i dag se på, hvordan man kan indsætte referencer, altså henvisninger, litteraturhenvisninger, til bøger, artikler og hjemmesider, og hvordan man kan administrere de her referencer, hvordan man kan bruge til at lave en litteraturliste til allersidst. Som udgangspunkt kan det gøres på flere forskellige måder. Der findes mange forskellige standarder. Her er de 3 standarder, jeg vil illustrere. Den fjerde standard, Vancouver-standarden, understøttes desværre ikke af Word. Den er ellers meget udbredt. Heldigvis viser det sig, det er ikke så vigtigt, hvilken standard man vælger, fordi Word kan automatisk gå fra den ene til den anden standard løbende. Naturligvis, hvis din uddannelsessystem har nogle krav, så skal du følge de krav, men ellers er det næsten lige meget, hvilken standard du vælger. Lad os lige se de 3 standarder. APA, som anvendes meget inden for samfundsvidenskaberne. Selve referencen i teksten er runde parenteser. Deri er forfatterens navn og et årstal. Og hvis forfatteren har flere værker, også en titel. I litteraturlisten sorteres alle de refererede værker alfabetisk. Her er det værk, som hører til den her reference. Chicago Style minder rimelig meget om APA. Selve referencerne er stort set det samme. En gang imellem er der en reference uden dato. Chicago kræver der en dato, men så det kommer bare til at stå UD. Og her er, hvordan det ser ud i litteraturlisten. Der er jo nogle kosmetiske ændringer, men ellers er det det samme. IEEE, som anvendes meget inden for naturvidenskab, er noget anderledes. En reference, det er et tal i firkantede parenteser. Værkerne nummereres efter den rækkefølge, de optræder i rapporten. Herover er litteraturlisten, og her bliver værkerne opskrevet efter rækkefølge. En reference genbruges. I det her dokument er der faktisk noget til reference 25, der bliver indsat her. Men de her referencer, 3 og 4, det er faktisk nogle, der er anvendt tidligere i dokumentet, og så bliver de genanvendt her. Endelig Vancouver-standarden vil jeg godt lige vise. Den minder meget om IEEE. Nummerering er via fodnoter. Så her er en reference 6. Her kan man se, hvad værk der refereres til. Reference 7, reference 8 osv. Problemet med Vancouver, der er 2 problemer. Det ene er med genbrug af referencerne. Indsætter reference til den her bog igen hernede, så kommer der reference 11 med samme indhold som reference 6. Det kan man nok klare. Det andet problem er, at Vancouver-standarden ikke understøtter Word. Man kan ikke automatisk, når man gør det her, generere en litteraturliste. Så derfor anbefales det ikke at anvende det her system. Lad os se, hvordan man gør i praksis. Her er et dokument. Som udgangspunkt anvender det IEEE. Lad os prøve at indsætte en ny reference. Her. Man trykker på reference. Indsæt citat. Her kommer der en lang liste frem med de tidligere referencer, man har haft. Når man indsætter reference, kan man skrive en tag, eller hvad man nu skal kalde det, så er det nemmere at genbruge. Jeg vil indsætte en, der ikke er genbrugt. Så jeg trykker på opret kilde. Det kan være en bog eller et afsnit i en bog, og så videre og så videre. Der er alle mulige mystiske ting, man kan vælge. Lad os bare tage en bog. Jeg udfylder felterne. Denne bog er ikke skrevet endnu, men derfor kan man jo godt udfylde det. Hernede kan man skrive sit tag. Hvis man trykker her, kan man få alle mulige mystiske felter frem. Og det anbefales at udfylde så mange som muligt, som det giver mening for. Der er nogle standarder, der anvender det. Jeg trykker på OK, og nu er referencen indsat. Lad os prøve at ændre fra IEEE til APA. Der går jeg op i referencer, typografi. Her står de typografier, der understøttes. Lad os bare vælge APA. Og sådan ser det ud under APA. Fuldkommen smertefrit ændring. Lad os prøve at generere en litteraturliste. Det gør man typisk sidst i dokumentet på en blank side. Referencer.
bibliografi. Man kan vælge mellem 3 forskellige muligheder. Forskellen er egentlig bare, om det skal hedde bibliografi, citerede værker eller referencer. Men trykker, så skal Word lige tænke lidt. Og her er litteraturlisten efter APA. Ændrer man siden typografien, sender litteraturlisten til os. En gang imellem skal man lige gå ind og opdatere sin bibliografi. Det gør den ikke automatisk. Der trykker man bare her. Så tager den de nye værker, der er kommet ind, og sætter ind i bibliografien siden sidst. Hvis man gerne vil ændre noget i bibliografien, så kan man gøre det. Man kan simpelthen indsætte et ISBN-nummer. Det er automatisk ikke med i EEE for eksempel. Det er jeg nødt til at gøre manuelt. Og jeg anbefaler, at man venter med at gøre det her til allersidst, fordi hver gang man opdaterer, så slettes de her ændringer. Til allersidst, hvis man opdager, at man har indtastet et eller andet i en kilde, der er forkert, så kan man trykke her på administrere kilder. Det er muligt at gemme alle sine referencer i en hovedliste. Det vil jeg ikke gøre her. Jeg vil bare se, her er de referencer, der er i selve dokumentet. Vil man ind og redigere i en af dem, vælger man at trykke på redigere, og så er man tilbage til det her felt, og kan indtaste det, man har lyst til. Tak for i dag.